Hvad er klokken? 7. Vi rager op i en time. Og så kommer vi forbi invalides på et tidspunkt. Vi former sådan en historie, som kommer mere ud fra nogle fokus, hvor man siger, hvor I står, står I det budskab, der er solen på. Så lad os bare skyde sådan lidt backup, så vi har den skud for at ændre forløbet, og så tager vi det der med iPhone-tolken. Vi så bliver sådan helt famet, og så forstår alle. Og hvis man ikke ved, hvad iPhone-tolken er, så skal man lige, tror jeg, så det er ikke dem, du skal bruge. Så lige tage sig sammen og... Vi er gået med vores plan A, og det var, at det ikke skulle regne. Og hvad gør det lige nu? Ja. Så nu udtænker vi sådan plan D, er det vel nok, som er en udspringer af plan A. Og det er, at vi går tilbage til Louvre, hvor det regner. Ja, lige præcis. Jeg tror nok, det skulle blive godt, og der er god stemning, så det kører sgu. Vi har alle sammen en meget afstemt idé om, hvordan sådan slutproduktet skal være, så det er bare fuld liv nu. Perfekt. Kommer vores location scouting på prøve her? Ja, der er mange meninger omkring, hvordan det skal være. Det er også fedt. Så vores location scouting er okay. Ja. Vi har jo fundet nogle steder, så justerer vi lidt på stederne. Ja. Så indtil videre. Dejligt, det stopper med at regne også igen, så højt humør. Højt humør. Det vil give mening at have flægtdelsen, så du har sådan lidt det old school. Sug hovedet ind, og så gør du lidt lavere, Mikkel. Afsted. Der står skyggen derovre ved siden af træet. Er det en træ eller et skygge? Er det et træ, eller er det en skygge? Er klar? Ja, kør. Kør. Vent. Rent teknisk, så Mark, han har skiftet til teleobjektivet, fordi vi har sådan lidt den udfordring med, at der er relativt mange mennesker hen foran Louvre. Vi vil gerne have Louvre tæt på Mikkel, så vi tager teleobjektivet for at give baggrunden tættere på. Det giver en effekt, at det ser ud som om, at han er tættere på, men vi kan egentlig undgå langt størstedelen af de folk, der står derovre. Det er fordi, vi skal have de meget ikoniske elementer frem til at vise. Der er Louvre en af dem, tænker jeg. Ej, det ved jeg måske da.